Jeg hedder Ilselin, og jeg er 7 år. Jeg er lige begyndt at gå i skole, og det er jo nok morsomt. Mest i frikvartererne. Hele tiden sidder jeg og tænker, åh, nu skal jeg snart ned og nipse med Gitte. Og hvem hun vinder? Og så åbner jeg min pult og kigger ned til min nipsenåle. Og så bliver jeg så glad. Så sidder jeg så rart igen og tænker. Og så siger frøken, Ilselin, du sover. Men det gør jeg da bare slet ikke. Og så jeg kommer hjem. Så læser jeg en lektie sammen med min bedstefar. Han er meget gammel. Han er så gammel, at det er over 70 år siden, han gik i første klasse. Og han kan huske det alt sammen. Han kan både stave og regne en lille tabel. At det er godt gjort. Og bedstefar siger, at når der er noget, jeg ikke kan hitte ud af, skal jeg bare spørge ham. Han ved alting. Og han siger, at man må hellere få spørge sig, end få gøre sig. Han er nemlig fra Jylland, og sådan siger de der. Men jeg må ikke spørge fjollet. Jeg må ikke sige, hvorfor er de små kyllinger ikke horn i panden? Og jeg må heller ikke sige, hvorfor går vorhunden ikke med høj hat? For så er jeg lige så dum som ham, spørger Jørgen. Nu skal jeg fortælle jer om Jørgen. Jørgen var en temmelig artig dreng. Men han plagede alle med sine børn. Fra han vågnede til han gik i seng. Far og mor blev så træt af det. Det han spurgte om var noget pjat. Tid han spurgte bare for at trille. Hvorfor dit og hvorfor dat? Hvorfor har en bu på ingen vinger? Hvorfor siger en bu og ikke hvor? Hvorfor sidder en negle på min finger? Hvis han sad på næsen, var det sjov. Hvorfor sidder øjet ikke i nakken? Hvorfor er jeg ikke blevet en kat? Hvorfor kan min støvle ikke tale? Hvorfor dit og hvorfor dat? Hvorfor har en job ingen bukser? Hvorfor er en lille fisk af båd? Hvorfor bliver en kylling ikke malket? Hvorfor siger kommoden ikke noget? Hvorfor er der mænd på mine sæler? Hvorfor skal vi altid gå med hat? Hvorfor spiser løven ikke jordbær? Hvorfor dit og hvorfor dat? Men en dag blev det hans far på mad. Jørgen blev smæk, og Jørgen blev lagt i seng. Men nu lå han der igen og spurgte. Næsten som en helt fornuftig dreng. Hvorfor fik jeg ikke et værdegager? Hvorfor må jeg ikke lade mere? Hvorfor har jeg dog så ondt i numsen? Jeg skal aldrig spørge om jollet mere.